I 1868 blev Esbjerg by grundlagt. Og på grund af havnens mange arbejdspladser, så voksede byen rigtig, rigtig hurtigt. Tilbage i 1800-tallet, der var kloakker ikke en almindelighed. Men i København blev der i 1850'erne begyndt at blive anlagt de allerførste kloakledninger i Danmark. Og det blev der på grund af nogle meget voldsomme koleraepidemier, hvor flere tusinde mennesker døde. Folk i byerne skabte affald, både fra køkkenet, men også fra natpotterne og fra latrinerne. Og alt det affald, det kom ud i rendestenene, som var lang, små kanaler langs gaderne, hvor alt det her skidt og regnvandet samlede sig, og så blev det skyllet ud i havnen, når det regnede meget. Billedet er fra Kongens Gade i 1870, hvor man kan se rendestenen i venstre side. Der, hvor vi i dag stadigvæk har rendesten, der er det heldigvis kun til afskaffelse af regnvand. Man kan lige forestille sig lugten i byen efter flere ugers tørke. Det var nok ikke kun bønderne, som kiggede op imod himlen og håbede på et ordentligt regnskyl en gang imellem. Noget, som er allemandsviden nu, det er, hvordan vi skal beskytte os mod sygdomme. Og særligt i den her tid, hvordan vi skal beskytte os imod luftbårne sygdomme. Men hygiejne har ikke altid været en del af dagsordenen. Særligt ikke tilbage i 1800-tallet. Der var det ikke almindeligt for en arbejder at tænke på hygiejne. Han vaskede hænder én gang om dagen, inden han skulle ind og spise sit store måltid. Og ellers så vaskede han ansigtet én gang i ugen, inden han skulle i kirke. Og så det store bad, det måtte vente til, når der alligevel skulle vaskes til jul. Når vi tænker på folkesundhedens milepæle, så vil mange måske først og fremmest tænke på medicin og på hospitalsvæsen. Men mange mener faktisk, at nogle af de store milepæle, det har været kloakering og rent drikkevand. Og det er, når det her beskidte, det kommer ned i kloakkerne, så undgår vi meget af den smitte, som man ellers ville få. Og derudover så er det jo selvfølgelig også meget rart, at det ikke lugter af lort hele tiden. På billedet ser vi et af de første kloakrør i Esbjerg, som er ved at blive gravet ned i Englandsgade i 1893. Men ligesom alt andet, så holder kloakrør ikke evigt og skal også udskiftes og renoveres med tiden. På næste billede, der ser vi selv samme sted i 1983, hvor kloakrøret er ved at blive skiftet ud med et nyere. Og her på sidste billede ser vi fra seneste renovering i 2018, hvor kloakrøret for det første er kommet meget længere ned i jorden, for at der kan være det rigtige fald. Men der er også mange andre ting i jorden nu, blandt andet fjernvarmerør og vandrør. Rør holder som sagt ikke for evigt. Og ja, det kan være dødhammerne irriterende, når vejene er gravet op, og man er nødt til at køre en omvej eller skal vente i lang tid. Men hvor skal vi være taknemmelige for, at vi har fået meget af det her smitte ned i jorden i stedet for? Særligt i en tid med ekstra opmærksomhed på smitte og hygiejne.